Daniel, det bliver til en 1-0 sejr her i dag på Brabrand Stadion. I ligger faktisk nummer 2 i rækken lige nu. Hvordan føles det at være Brabrand-spiller? Jamen, det er selvfølgelig fuldstændig uvirkeligt, at vi har fået 7 point på 3 kampe. Der er ikke mange andre end os, selv, der har troet på, at vi vil kunne holde til det. Men nu har vi klaret mosten de første 3, og det er bare med at gå videre på den bølge, som vi har fået skabt os nu. Hvad er det, der ligesom er kendetegnet for jeres hold lige nu, der gør, at I kan være med på det her niveau? Ja, det er bare troen på os selv og troen på de interne aftaler, vi har her i klubben, der gør, at vi kan være med. Og den fightervilje og det hjerte, vi lægger i det, det betyder alt, og det er alt, hvad vi har her. Du stod selv nede i forsvaret i dag og havde godt styr på sådan en som Morten Nordstrand. Ja. Betyder det overhovedet noget at spille over for de her, hvad skal man sige, tidligere profiler i Superligaen og i udlandet? Nej, det tænker jeg sgu egentlig ikke så meget. Jeg tænker meget på, at jeg bare skal gøre mit bedste. Gøre det bedste forhold, og så holde de aftaler, jeg har med Brink og min bak. Og så tager vi den derfra. Og langt den vejen, så går det egentlig meget godt. Er det svært at undgå at blive revet med nu? Altså er det svært at bevare benene på jorden lige nu her? Ja, vi ved godt, det handler om at bevare fætningen. Og det handler om at holde benene nede på jorden. For hvis vi først begynder at give slip, så bliver vi spillet ud. Vi skal blive ved med at arbejde stenhårdt, ellers så kommer vi ned i vejen. Og det er vi, det ved vi også godt til. Tillykke med sejren. Tak skal du have.